som jeg hedder Manila, og i dag skal unbox Dino Ice Age Mini Surprise. Og jeg glæder mig rigtig meget til at gøre det. Så nu starter vi bare. Nu prøver vi at åbne ægget. Så her er dragen, eller hvad man skal kalde det for. Sådan der. Nå, en masse små æg. Og en masse ting. Her er der sådan en sjov en. Og en mere pakke. Ej, med slim. Jeg elsker slim. Nu åbner jeg den her seje lille æg. Jeg ved ikke helt, hvad det er derinde. Det bliver en sm- Wow. En lille løve. Må ikke, man skal bruge det her til at gemme den i, så jeg gemmer det lige. Der er en så lille gummiløve. Den er hvid op her. Så er der, jeg tror det er til blyanten. Men lad os prøve at åbne den her sjove slim. Den har jeg glædet mig meget til. Ej, jeg kan vide, om det er ligesom slim, eller hvad det er. Ej. Det er gelé. Smadrer den her. Så får den op. Jeps, en sød hoved her. Nu har vi de her to søde, smukke nogen. Nu har jeg fået åbnet den her anden. Ej. Det er slim. Det er meget. Nå, i hvert fald noget, der minder om slim, så. Nej, det er sjovt. Jeg elsker det her. Der er så meget slim, og det er inde i sjove ting og sådan noget. Nogle dinosaurben og dinosaurhale i blå. Jeg tror, det er et dyr, der skal samles måske. Ej, der ligger en mere ting end anden. Et ben. Og et ben. Ej. Okay, jeg tror lige, jeg tager. I'm not. Åh, det er slimet. Ej. Det er flydende, det er vildt meget flydende. Ej. Det er flydende. Dinosaurusen til at se ud. Og så er der en lille løve her.